sådan en mandag morgen, så står der sådan en narkoman med en bare røv på mit glasbord, fordi han er ved at fikse ned i lysken, altså. Det er sgu da ikke værdigt. Eller når jeg træder ud, så ligger der kanyler og blod og ekskrementer og alt muligt andet. Ja. Mine børn. Ja. Det er heller ikke værdigt. Og så er dobbeltmoralen kommer ind i mig, så står jeg og råber og skriger de forbandede narkomaner. Vi skal jo alle sammen have lov til at være, vi er på Vesterbro. Vi skal have lov til at være her alle sammen. Til give mig det fikserum. Altså. Det er ikke politik eller raketvidenskab. Vi skal have et fikserum. Jeg synes, det er dobbeltmoral, når SF og Socialdemokratiet går ud og siger, men vi må ikke åbne et fikserum. Det er dobbeltmoral. Der skal sgu være et fikserum. Er der ned og melder sig frivillig og hjælp. Det er ikke... Det er dobbeltmoral ikke at ville redde menneskeliv. Hvordan er ens politiske holdning? Ikke? Hvem skal man stemme på i København for ja, hvem skal man stemme på? Det ved jeg sgu snart ikke. Er der overhovedet nogen, der skal være at stemme på? Stem på mig. er der overhovedet ikke nogen politikere, der går ind for et fikserum? Jo, det er der sikkert, men det er... Altså, jeg giver ikke en døj for det her politik. Det er medmenneskelighed. Det er omsorg for mennesker. Empati. Ja. Ja, ikke? Vi skal have lov til at være her alle sammen. Og folk skal ikke ligge i Danmark på gaden og dø. Møg beskidte og ensomme. Luk dem dog indenfor. Giv dem en måltid mad. En skål suppe, det er sgu ikke så dyrt. Og et håndtryk, det koster ingenting. Og nogle grene kanyler, ikke? I'm gonna make you mine.
Begrüßung zu folgen. Vi agiterer for, at der skal være fixerum på Vesterbro. Og det var meget tæt på, men retten ude i Lyngby bestemte, at det måtte der altså ikke være. Forening? Det er ikke en forening. Det er jo dumme hækken. Det er sådan en slags overlægger for det hele. Men vi er bare mange beboere. Altså, vi er ganske mange mennesker. Ja. Det er ikke noget politisk eller noget som helst. Nej. Det kan du så også se på meningsmålingerne. Alle vil jo gerne have et fixerum. Det er faktisk kun den politiske del af settlementet, der ikke vil have et fixerum. Hvorfor tror du, det, at de ikke vil have det? Jeg tror, de er bange for, at det skal være en lovliggørelse. De er bange for, at det er en forlitterklæring. Men jeg synes absolut ikke, det er en forlitterklæring at redde menneskeliv på den måde. Jeg synes, det er utroligt, man kan gøre det til politik og redde menneskeliv. Yeah, I'm a total blood tank, and I'm
Der er flere, der dør, er det ukontrolleret? Der er flere, der dør. Hvorfor gør de det? Folk får lov til at sidde og fikse i kælderskakter og trappeopgange helt for sig selv med beskidte kanyler og ingen til at vise lidt omsorg og ingen til at ringe 112, hvis det skulle være nødvendigt. Jeg kan sige, at der var jo altså et fikserum på et tidspunkt om i dugnet, og alle vidste det. Politiet vidste det. På det højeste plan vidste man det. Og det fungerede fint. Hvad siger narkomanerne til det? Narkomanerne, de hilser det velkommen. Okay. Narkomaner synes, det er dejligt at komme ind i en varm stue, rene kanyler, folk, der tager sig ind. Ja, man kan nærmest gøre det lidt hyggeligt, ikke? De er bange for at blive registreret eller sådan et eller andet. Eller, ja. Hvis der en folk kommer, så kommer de jo ikke. Så det vil aldrig nogensinde ske. Aldrig. Så bliver man altså registreret i forvejen, hvis man bliver snuppet i og sidder og fikse. Det har jeg jo nok prøvet på. Ikke? Det har de nok prøvet for. Det har de nok prøvet en del. Ja. Men herre gud, de er der jo, narkomanerne. Ja. Og altså ved med politiet til også at gennem fingrene med det, de fleste gange. Så hvorfor ikke give dem? Giv dem et rum, hvor de kan være. Et rum, hvor de kan få lov til at sidde og fikse i fred. Herre gud, den politik, der har været ført de sidste 30-40 år, der er jo ikke sket en flyvende skid. Thank you.
tabets vuld og rystet i den hårde hud. Kan man blamere sig mere og kan jeg hætte mig på mig på. Baby, jeg kan sige, at du så måske er vi gode. Måske vi kunne gå hjem. Måske vi skulle gå hjem. Hjemme hjem og hjem. Du ser på mig, så slår det gnister, brænder ind i mig. Ja, det slår gnister, hver gang du ser på mig. Ude på gaden, så går du derud og hjælper ham, gør det ikke? Er det ikke en borgerpligt? Hvorfor må der så ikke stå en læge nede i fikserum og hjælpe en ven? Som i den grad er på bunden af samfundet. Ja, ikke? Gadens bærme. Det er sgu... Ja, det er for galt. Hvad er så næste tiltag? Næste tiltag? Det er, at vi arbejder videre for at åbne deres fikserum. Folketingets flertal eller ej. Vi arbejder videre. Helt klart. Vi finder et andet sted, åbner et fikserum der. Jeg er ligeglad med, om det er lovligt eller ulovligt. Det er ulovligt ikke at hjælpe en menneske i nød, og det er det, vi gør. Det er en pligt. Turnéen hedder jo Hovedbanegården i mandags, Fikserummet tirsdag, Jernbanecaféen senere hen på aften. I dag er møntvaskeriet. Torsdag spiller vi i Mariakirken, og fredag spiller vi nede foran Gørlig Hørlig lidt længere ned ad gaden, ude på fortovet. Og lørdag, der spiller vi Pornosop, plan E,
nede ved siden af den store guld, tissemand. Og søndag går vi en lille tur rundt på kirkegården og synger lidt for os selv. Det er sådan lidt hemmeligt. Vi vil ikke forstyrre gravfreden eller noget som helst. Der er folk, der er kede af det derude og andet. Vi vil ikke forstyrre nogen. Så det bliver sådan en lille lukkebar også af bandet selv, ikke? Kvartet. Men der bliver nok lagt ind på nettet. En lille intimistisk koncert. Okay. Men det er ikke for at forstyrre nogen. Der er kede af det. Hernede i Revnersgade 28, der var vinter, der skulle åbne et pixelrum her i morgen, men det sker så ikke, og vi vil godt ind til tilegne det næste nummer til beboerforeningen dernede. Det er et nummer, der hedder Svin. Ballet er åben. En skrigen og en råben. Åben for diskussioner, mænder og kroner, de bedste intentioner, ører og kroner. Jeg gælder mine penge, nu har jeg ingen. Risser på brænden, risser alle mine plader, alle dem som du hader, hvordan vil John Denver, den tror du nok jeg havde glemt var, hvor nemme YouTube, kun Helmut Lottie er der endnu. Yeah.
nu er jeg inde. Gå hjem og fiks. Har I fået nogle positive og negative reaktioner? Altså, da vi kørte ned ad Istedgade i går på ladevognen, der kom en boghandler ud og sagde, at han ville åbne sin boghandel en dag og lave det til et fikserum. For ligesom at promovere ideen om et fikserum. Er der nogen, der er imod? Eller? Om der er nogen, der er imod? Der skal nok være nogen, der er imod. Her på foreningen nede i Andelsforeningen nede i Revnårdsgade 28, de var i hvert fald imod. De fik det jo lukket. Nå. Men sådan er det jo altid, når folk... Der skal være et fikserum, men det skal ikke være hjemme hos mig. Det er ikke min opgang. Og jeg kan bare ikke forstå, at de hellere vil have dem hængende ude foran døren, i stedet for at have dem nede i et aflukke, hvor man sgu da ved, hvad der foregår. Ja, ikke? Hvor tror du, det bedste sted vil være at lægge? Nede foran hovedbanegården. Faktisk der, hvor det skulle have været. Fantastisk sted. Lidt nede til siden, hvor det er stille og roligt, hvor der ikke er nogen, der føler sig overvåget eller noget som helst. Det var et skide godt sted. Tæt på hovedbanegården. Det er der, narkomanerne er. Det er det. Læg det der. Han har prøvet lige en narkoman i mange år. Han hedder Leonard Cohen, og kommer en hyldsang til ham.